Når quizzen er slut, så kan man se, hvilken elev der har vundet, og hvem der er kommet på anden og tredje pladsen. Det er vældig sjovt, men det er ikke sådan i evalueringsøjemed ret interessant. Så der kan man trykke på Get Results, altså du kan hente resultaterne, og man kan gemme resultaterne. Og så beslutter man selvfølgelig, hvor man får gemt resultaterne henne, om man skal se det, eller hvad man vil med det. Når resultaterne er gemte, så kan man gå op eller tilbage i sin egen Kahoot på en menu herovre, hvor man så kan gå ind og hente de scorer, man har haft. Og så kan man se, hvad det er for en Kahoot, man har afviklet hvornår. Og så kan man gå ind og kontrollere, hvad der er resultatet. Der bliver så åbnet et Excel regneark. På det regneark så kan man se, hvor mange elever der har været med, og man kan se, hvordan procentscoren er på rigtige og på forkerte. Man kan vælge et faneblad for neden, og så kan man se, hvor de forskellige elever de ligger hen, hvem der har scoret mest, hvem der har scoret mindst. Og så kan man samtidig se herover, hvor mange rigtige svar har hver enkelt elev lavet, og hvor mange forkerte svar. Men jeg kan ikke bruge det til super meget, at jeg kan se, at han har 6 forkerte. Det jeg har brug for, det er at vide, hvad for et område er det generelt, der bliver svaret forkert i. Der kan jeg så kontrollere på de enkelte spørgsmål, hvor mange har svaret rigtigt på det. Og selvfølgelig igen, hvem er det, der har svaret rigtigt. Jeg kunne nok være mest interesseret i først at se heroppe på de spørgsmål, hvor der er lavest rigtigt svarprocent. Spørgsmål 2. Spørgsmål 3, 69% rigtige. Spørgsmål 4, 85 rigtige. Spørgsmål 6, der er kun 7, knap 8% rigtige der. Så det er altså et spørgsmål, hvor eleverne de plumper i og svarer forkert. Ja, så kan det være, at selve svarmulighederne er for svære at afkode. Men det kan jo også være, at det lige er på spørgsmål 6, at de ikke helt har fået fat i pointerne. Derfor er der måske her mulighed for at højne deres score lidt ved at lave noget repetition. Spørgsmål 7, 8, 9, 10, 11, 10, 11. Det ser heller ikke super godt ud. Svaret rigtigt. Så der skal nok også laves lidt repetition der. Sådan kan man vælge at bruge Kahooten. Det kan være sjovt. Det kan blive ganske hurtigt at lave en evaluering på deres forståelsesmæssige af den videosekvens eller flipped undervisningssekvens, der har lagt forud.